hopper vi en til. Episode 4, tror jeg nok. 4 eller 5, og jeg lægger lidt. Det er ikke sjovt at lægge. Ja, det er episode 1 eller andet tal. Gustav. Ja. Nej, ikke noget. Godt. Lukas kommer lige ned så. Lukas, hvad laver du? Ja, jeg skal bare hen og slå op i nakken. Hvad? Du er oppe på den! For helvede. Lukas, du har en hånd. Han er sgu god til at undvige. Han fyren der. Det er så mig lidt. Jeg går lige ind på YouTube og tager nogle af de kanaler, jeg godt kan lide. Se Rasmus, Rasmus, hov, hvor fik jeg ikke noget sten? Nå, det var lidt nederen. Er der noget hardcore, der spiller det selv? Lukas skal op og lave noget. Skal jeg dræbe dig? Jeg vil gerne få en pickaxe. Ja, det vil jeg meget gerne have. Eller gå op. Så kan du ud med mig. Godt, så skal du op. Okay, for helvede, så mangler vi kraftedeme. Lukas, bare tale om en hel masse, eller tage det fede. Ja, okay, jeg skal tage en hel masse. Ja, mig og Koster bor bare det fedeste sted. Koster ved det egentlig godt, hvor vi bor. Selvfølgelig gør det det. Godt, så gå op og undersøge rundt. Måske gå længere ud af og se, hvad der er. Altså, Rasmus bor bare i et normalt hus. Og vi bor i en container. Og ja, vi bor i en container, og Rasmus bor i en skraldespand. Ej, godt, så gå op og... Hvor er det redstone gået ind på dig? Nå, men jeg kunne ikke lige noget at sætte ud. Dårlig undskyldning. Godt, så gå rundt og undersøge lidt. Vi går den der over bakken. Måske skulle du have en økse mere. Vi går over bakken. Au. Godt, så går lige rundt og undersøge lidt. Vi går over bakken. Nu med øksen. Sådan der, så kører vi igen. Og den der, og så smider jeg så det der derind, og halvdelen af det der, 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 og så en af dem der, og så to af dem der, og så... Nå ja, ja, og nu miner vi. Det er skægt. Ja. Ja, nej, det er faktisk ikke så sjovt at mine, men... Har du fundet noget redstone? Jeg har fået redstone. Hvad var grunden, du sagde, du skulle bruge noget redstone til? Ja, jeg skulle tage om en hel masse. Hvad vil du lave? Ja, mig og Gustav var... Du glemte sgu ikke mig fakler, Gustav. Så skal du også have en redstone. Der ligger 5 i kisten. Hvordan er nu, man laver sådan en redstone? Det er ligesom en fakkel. Man skal bare tage redstone som kolde. Man får kun én. Men den behøver du faktisk ikke hele tiden at bruge, hvis du laver redstone. Måske kunne lave en minebane. Ja, det er da helt klart, at vi skal lave det. Ja, altså helt ned i minen. Alle veje. Nej, så kan man komme ned i minen. Det er via stige. Så kan man... Nej, ned ad stigen, det er via en stor vandpyt for enden. Ja, det er sådan, man bare kan hoppe ned. Wow! Nej, Gustav, jeg har en bedre måde. Vi skal bare bruge... Nej, man skal bruge spande for det. Jeg kan gøre det, som også er sejre, faktisk. Vi kan også bare bruge en lineal. Nej, lineal, eller hvad det hedder. Ikke også? Det gør sådan, at man ikke falder så hårdt ned. Og det bliver ikke skadet. Lukas, jeg synes, vi skal tage vand. Hvorfor? Hvorfor bukker det? Fordi Lukas, så kan bare tage... Gustav, hvis det bukker... Hold lige kæft! Gustav. Hvis du ikke kan tage tingene, så bare smadre den plads, som den står på. Det plejer faktisk at virke. Sådan. Kigger du på mig? Men Lukas, jeg synes, vi skal bygge noget vand. Jamen, det gør vi også. Altså sådan, man bare kan hoppe direkte. Det ved jeg godt. Ja. Det kan man jo også, hvis det bare er i en lian for enden. What? Nej, det er faktisk glas. Jeg troede på det. Mand, jeg skulle tisse. Nej, det skal jeg ikke. Nej, det skal jeg faktisk. Jeg vil godt så. Jeg kan godt tage over lige 5 timer.
Ja, så kan man lige se på et skin. Så kunne du altid bare teleporte dig sådan ud. Det må man ikke. Det må vi ikke kun, når vi er døde. Vi gider ikke bruge alt det snyd. Det er sådan noget. Ej, Gustav, det her ligner det en robot, som lige drejer hovedet. Nej. I am cyborg! Ja, Jump ned der. Hvad fanden? det er mega nice, at den er rød. Er det bare en fail, der er derovre? Hvad fanden er det? Der. Der var nogle grønne under. Hvorfor er jeg så langt op? Hey, jo, har vi ikke sat home? Nej, det kan man ikke. Jeg fandt et spil på den der Mutterværdserver, hvor man kan sætte homer. Det var bare vores lazy hus derude. Gå ud og plante nogle mere. En lille tiger. Dræb den. Den bliver tyr, den siger dø. Lol, så render bare igennem der, og du ikke kom ind. Det er alle pengene værd. Det koster ikke penge. Det er alle fiskene værd. Du også finde nogle flere seeds. Og så har vi ikke engang en svær. Det er for ringe. Flere seeds. Okay? Skal jeg sætte nogle flere seeds? Udskifter du med seed? Udskifter du mig med seed? Det er det nitten. Det er nitten. Det er det lidt 19. Det er dejligt. Ja, hvis du undrer mig over, hvad jeg laver lige nu, så skal du ikke spørge mig, for jeg ved det ikke. Det er Lukas, der kigger på os. Gå så her! Gå så! Yeah. Relax, bror. Kast ud over mig. Nej! Skal du ikke kaste det derud? Jeg kan få min smukke mark. Du skal ikke fylde på mig. Det er værd. Nej! I am cyborg. Det gør der faktisk cyborg nu. Ej, gør der. Se på mit ansigt. Ej, her. Green shot. Et billede. Hvordan tager man det? Det er på F2. Ej, det skal jeg kraftedeme have som baggrund. Nej, prøv lige at tage et andet. Det, hvor jeg kunne gå ud af huset, så stiller jeg derned. Det er det der træ. Jeg skal lige tage green shot. Jeg kommer lige til game mode hurtigt. Ja. Det er fordi, jeg lige skal have en god baggrund. Game mode. Du kan tage til 3. Han gør også lige til Gravity. Ja. Sådan han lige kan få et ordentligt Jeg- til deres baggrund. F1. Hvordan? Hey, jeg prøver at trykke F5. Nå, så kan man ikke kigge, så kan man ikke se det så godt. Hey, nej, du gør det sådan. Forkert vej. Okay, det er lidt, ja, det havde vi så ikke på. Bagud, pige. Du står bare der. Hallo? Hvad er det snart? Hey, hvorfor er der ikke en sponsor på? Fordi det så blokerer det på mit billede. Det skal helst se godt ud. Det er godt så. Nu man skal også kunne se mit robot. Er det ikke fint? Nej, jeg synes ikke, man skulle kunne se dig. Sådan noget, hvor jeg lige er kommet ud. Du står træk vejen. Sådan her. Nej, tættere på. Nu skal jeg vise dig, hvor du skal stå. Du skal være sådan lige over marken. Så er det bedre, at du skifter tilbage til det andet, for ellers er det altid aflangt. Nå, ja. Så. Det der. Jeg kan bare ikke vende mig til det her. Men du skal bare tage... Wow, det ser helt underligt ud. Når man zoomer, det må du indrømme. Ja. Men du skal bare lige tage... Gå lidt tilbage. Jeg skal lige prøve hernede at gå. Er det bare sådan, at man har... Jeg ved, er det virkelig sådan her? Ja. Hvordan kan man spille sådan her? Jeg stiller der. På den der bus deroppe. Der. Okay. Vent. Jeg skal lige være Men så er lidt ordentligt. Ja, vi skal lige have et ordentligt billede. For jeg skal have den bedste baggrund. 3, 2... skal jeg ikke bare tage den nu? Ja. Hej, og videre til Minecraft.
Nu har vi fået taget det perfekte green shot. Så tænd lige sådan her. For det stoppede videoen, men hun var det ikke til video. Lukas, kør lige tilbage til sådan det. Nej, jeg skal ikke hurtigt noget. Sådan. Hvad var det, jeg skulle? Ja, jeg er sgu derinde. Jeg prøver lige at spille sådan her. Ej, det ser også sindssygt ud. Jeg prøver at spille. Prøv igen. Det ser normalt ud. Nu får jeg en sms. Det er nok meget, der skal tage hjem. Men det kan vi ikke lide. Nå, Rasmus, du skal lige skynde dig. Og, Hvor lang tid har vi optaget? vi har optaget det er jo en lidt kort episode, tror jeg. Lukas, skynd dig. Og giv mig... Ja, Nå, du vi er alt. ses. Vi ses. Hej hej. Lukas siger,